I de næste par minutter vil jeg helt præcis fortælle dig, hvorfor det er, at du bliver nødt til at tage noget risiko af bordet i dine kryptoinvesteringer. Ellers kommer du til at brænde natterne rigtig, rigtig meget going forward. Jeg kommer til at vise dig en masse grafer og en masse begrundelse for, hvorfor det er, jeg har taget rigtig meget risiko af bordet, og hvorfor det er, jeg har fortalt mine masterclass-elever, at jeg har gjort det, og mine Inner Circle medlemmer. Det vil sige, hele mit univers har jeg fortalt, at vi bliver simpelthen nødt til at tage noget risiko af bordet, fordi ellers så ender vi med at brænde vores naller endnu mere, end hvad vi har gjort de seneste måneder på grund af kryptomarkedet, som du nok ved. Det er faldet utrolig meget. Så den her video, det er på ingen måde noget fancy, lys og setup og mega fed redigering. Det her, det er 100% råt. I får det direkte på, men I får så meget værdi, og I får det 100% gratis. Så hvis du virkelig gerne vil bruge din tid på noget værdifuldt, så sluk din telefon, læg den væk fra dig, og så bare sid de næste par minutter. Lyt til, hvad jeg siger, reflekter over det, og så tag handling på det, efter videoen er færdig. Det er min klareste anbefaling til dig. Hvis du ikke kan det, jamen så burde du nok ikke investere i krypto. Det er nok den hårde sandhed. Så, i dag, der skal vi gennemgå den makroøkonomiske situation, som den ser ud lige nu, her på den globale plan, og det ser jo ikke særlig godt ud. Det kan jeg lige så godt afsløre. På baggrund af det skal vi kigge på nogle charts, som understøtter, hvorfor det er, at du bliver nødt til at tage noget risiko af bordet, fordi det er ret usikkert makroøkonomisk. Og makroøkonomien, det er jo det, som bevæger de finansielle markeder. Du kan se aktiemarkedet, de Novo Nordisk aktier, de har virkelig fået nogle tæsk. Og det er ikke bare på grund af, at folk ikke gider have medicin længere. Det er på grund af, at makroøkonomien globalt er usikker. Og dermed går det jo også ud over kryptomarkedet. Derefter kommer jeg til at lave et direkte takeaway for det her. Det kommer ikke til at være noget fluff. Det kommer ikke til at være et eller andet med, så skal du selv gå ud og regne det ud senere. Nej. Jeg kommer til at vise en masse begrundelse, opsummere det, og så vise helt præcis, hvad det er, jeg har gjort, så du også ved helt præcis, hvad det er, du burde gøre. Og selvfølgelig kigger vi lige på Bitcoin i forhold til det tekniske. Hvor ligger Bitcoin lige nu? Skal vi op, eller skal vi ned? Og jeg kan lige så godt afsløre, måske ikke op. Nå, lad os hoppe ind i det. Så først og fremmest, så vil jeg gerne vise jer den her graf, som hedder Bitcoin Dominance. Bitcoin Dominance, det er egentlig bare en graf, som viser, hvor meget af den totale kryptomarkeds værdi, hvor meget det er Bitcoin. Så det vil sige, når den her graf den stiger, så betyder det, at Bitcoin dominerer. Det er den, som performer bedst, det er den, som er størst. Det er den, som dominerer. Når den her graf den falder, så betyder det, at resten af markedet dominerer. Det vil sige, altcoin-markedet, alle andre coins i Bitcoin, de, performer bedre end Bitcoin gør. Så, hvis vi skal tage et helt simpelt takeaway for det her, så vil det sige, at når den her graf den stiger, så skal vi holde Bitcoin, og når den her graf den falder, så betyder det, at vi gerne vil holde altcoins. Hvis du har hørt om altcoin season, så er den her periode, når Bitcoin dominance den falder, det er det, man kalder altcoin season. Det her, hvor alle andre coins, eller hele kryptomarkedet, bare går amok, og små altcoins stiger flere 100x. Det, som jeg gerne vil vise dig nu, det er et svar på spørgsmålet. Fortsætter Bitcoin dominance med at stige, eller ender den med at falde? Så det vil sige, ud fra det, så ved vi jo, okay, skal vi holde Bitcoin, eller skal vi holde altcoins? Så derfor vil jeg gerne tilføje en anden graf til den her chart. Og det her, det er Feds balance sheet, og det lyder jo utrolig fancy. Men det, som det egentlig bare er, det er den amerikanske centralbank. Det er deres, konto, kan man godt kalde det, deres bankkonto. Så det vil sige, det er deres investeringer. Når den her graf den falder, så betyder det, at de hiver penge ud af deres investeringer. De sælger ud af dem. Med andre ord, så hiver de penge ud af systemet. Når den her graf den stiger, så betyder det, at de tilføjer penge til deres investeringer. De tilføjer penge til systemet. Og det vi faktisk kan se, det er, at de her to grafer, de har en modsat korrelation. Når den her graf den stiger, det vil sige, at Fed tilføjer penge til deres investeringer, tilføjer penge til systemet, så falder Bitcoin Dominance. Og faktisk ret, præcist. I kan se, det var toppen af Bitcoin Dominance, bunden af Feds balance sheet, og derfra steg den og faldt den. Det, som vi kan se fra det her, det er, at Bitcoin Dominance begyndte at falde, og Feds balance sheet begyndte at stige,
så vi det, som vi kaldte en altcoin season tilbage i sidste bullrun, hvor alle coins gik fuldkommen amok, og alle mulige små coins, som har ingen værdi, de fløj til månen. Da vi så, at Feds balance sheet, det vil sige deres investeringer, de begyndte sådan stille og roligt at sælge ud af dem, og de begyndte at sælge ud af deres, trække penge ud af systemer, jamen så lavede Bitcoin dominance også en bund. Med andre ord, jamen så begyndte Bitcoin at dominere. Nu var det Bitcoin, som var den stærkeste, den som performede bedst. Og det vil sige, at vi så kan trække ud for det her, at når den her graf, Feds balance sheet, falder, så stiger Bitcoin dominance, og når Feds balance sheet stiger, så falder Bitcoin dominance. Så spørgsmålet er nu, kommer Feds balance sheet til at falde, eller ender det med at, gå modsat og begynde at stige nu? Det som jeg tror, det er følgende. Jeg tror, at den her graf kommer til at fortsætte med at falde, fordi inflationen ikke er 100% på plads i USA. Lige nu ligger den på 2,8%. Den amerikanske centralbank, Fed, de vil gerne have den ned på 2%. Det er deres mål. Og hvis de ikke har den dernede, jamen så fortsætter de med at trække penge ud af systemet. Og det gør de ved at hive penge ud af deres investeringer, som bliver vist på den her graf. Så længe inflationen er over 2%, så kommer den her røde graf til at gå ned. Og vi har jo tariffsene, som jeg også skrev her. Tariffsene er jo lige kommet, som Trump har lavet og implementeret. Og der er ikke rigtig nogen, der ved, hvordan det kommer til at påvirke inflationen og makroøkonomien. Chancen er nok, at det kommer til at påvirke det negativt. Det vil sige, at inflationen kommer nok til at stige endnu mere. Så det vil sige, at hvis inflationen stiger endnu mere, så er det jo dårligt for Fed, det vil sige den amerikanske centralbank. Og så fortsætter de med at hive penge ud af deres investeringer, og hive penge ud af deres systemet, Og dermed, så fortsætter den her graf med at falde, og så stiger Bitcoin dominance fortsat. Så det vil sige, ud fra den her teori, så vil det faktisk være bedst at holde Bitcoin. I kan jo se, at i hele den her periode har det været bedst at holde Bitcoin. I ved alle sammen, at altcoins har fået rigtig mange tests i seneste stykke tid. Bitcoin er kun faldet 25%, 30% måske. Så derfor skal vi altid holde Bitcoin, når det er den, der er stærk, og vi vil også gerne holde altcoins, når det er den, der er stærk. Men lige nu er det bare Bitcoin. Så, det vil sige, for lige at opsummere det her. Tariffsene forårsager, at inflationen i USA, den forholder sig oppe, og måske endda ender med at stige. Det forårsager, at Fed, den amerikanske centralbank, fortsætter med at hive penge ud af deres investeringer og systemer. Det betyder så, at Bitcoin dominance fortsætter med at stige. Med andre ord, det er den, der performer bedst. Og vi er jo enige om, at vi gerne vil have de investeringer, som stiger mest med lavest risiko. Og Bitcoin, det er den største kryptovaluta. Så det vil sige, at det er lavest risiko. Og hvis det er den, der har størst afkast, jamen, så er der jo ikke nogen grund til at holde alt muligt andet. Så det vil sige, at vi har lavest risiko og mest mulig afkast. Det giver jo super god mening at holde det. Hvis vi så går videre, så lige foran jer, der har vi den japanske yen mod dollaren. For at give noget baggrundshistorie på det her, så Japan har de seneste mange år bare haft det super godt i økonomien og præget en masse penge, men det har givet bagslag nu. Så derfor er den japanske centralbank begyndt at hæve renterne nu. Det vil sige, at inflationen er løbet lønsk. De begynder at hæve penge ud af systemet, fordi ellers så ender deres valuta ikke med at være særlig mange penge værd. Og derfor er der sket noget meget interessant med den japanske yen, på grund af at renterne jo bliver hævet og inflationen er for høj. De begynder at trække penge ud af systemet, og det hele begynder at se lidt dårligt ud. Så foran jeg har I den japanske yen mod dollaren. Det vil sige, når den her graf den stiger, så betyder det, at den japanske yen bliver stærkere, og når den her graf den falder, så betyder det, at den japanske yen bliver svagere. Hvis vi så tilføjer Bitcoin til den her graf, så kan I se, at det her det er Bitcoin, og det her det er den japanske yen mod dollaren. Og hvis vi så gør endnu en ting, jamen så kan vi så se den japanske rentesats, kan man vel godt kalde det. Så det vil sige, at det her det er den japanske centralbank, som har hævet renterne en masse gange, som I kan se her. I kan se, at de har hævet den 3 gange, hvis vi lige zoomer lidt ud, så kan I se, at den er hævet 3 gange. Så det er den japanske rente her, det er Bitcoin, og det er den japanske yen. Så nu skal vi så kigge på, hvad der er sket, når de har hævet renten. I kan se, at den første gang, der skete der jo reelt set ikke noget. Okay, der blev hævet renten, den japanske yen blev svagere,
Bitcoin fortsatte med at falde. Så kom der den anden rentestigning. Hvad skete der så? Jamen, så begyndte den japanske yen at blive stærkere, steg en masse i værdi, og Bitcoin derimod fortsatte med at falde. Så kan I se, så toppede den japanske yen ud, så lavede Bitcoin en bund, så fortsatte Bitcoin op, lavede et kæmpe run, og den japanske yen, den blev svagere og svagere og svagere, indtil den ramte bunden, og den japanske centralbank hævede renterne endnu en gang. Hvad skete der så? Den japanske yen, den steg, og Bitcoin faldt. Så jeg kan godt se, de her grafer har en modsat korrelation også, men de har jo kun en modsat korrelation, når det er, at den japanske centralbank hæver renterne. Så spørgsmålet er nu, kommer den japanske centralbank til at fortsætte med at hæve renterne? Og hvad skal man sige, svaret til det er ret simpelt, fordi så længe inflationen er høj i Japan, så fortsætter den japanske centralbank med at hæve renterne. Og det er den. Så højt sandsynligt kommer de til at fortsætte med at hæve renterne. Så det vil sige, at hvis de hæver renterne igen, så går den her jo op. Hvad sker der så med den japanske yen? Den bliver stærkere, som vi har set de seneste 2 gange. Og hvis den bliver stærkere, så falder Bitcoin jo. Så det vil sige, globale usikkerheder. Den japanske centralbank. Der er nogle usikkerheder her i Japan for tiden. Det forårsager så, at japanske yen bliver stærkere. Og det gør så, at Bitcoin bliver svagere og falder i værdi. Så det er jo endnu en usikkerhed, som fortæller, okay, det er måske ikke det bedste tidspunkt at tage en masse risiko i markedet. Med andre ord, holde en masse små meme coins og en masse små altcoins. Det er ikke tiden. På nogen måde faktisk. Så de her 2 grafer, de viser at det er Bitcoin, der kommer til at fortsætte med at performe bedst, med lavest mulig risiko, fordi at inflationen stadigvæk er høj, og dermed kommer den amerikanske centralbank til at fortsætte med at hive penge ud af systemet. Og det her viser, at hvis den japanske centralbank fortsætter med at hæve deres rente, så fortsætter den japanske yen op, og så fortsætter Bitcoin ned. Så vi kunne nok godt gå ind i nogle usikre perioder, og derfor er det altid vigtigst at holde det med lavest risiko. Det er Bitcoin. Derudover, så vil jeg gerne vise jer endnu en graf. Igen, her giver jeg virkelig bare et råt indblik i al den værdi, som jeg har delt med min masterclass-elever og min inner circle medlemmer, hele mit univers inden for Crypto Club, de seneste mange uger. Det her det er en graf, som er Ethereum mod Bitcoin. Den viser helt simpelt Ethereum mod Bitcoin. Ethereums performance mod Bitcoins performance. Det vil sige, når den her graf den falder, så betyder det, at Bitcoins performance har været værre end Bitcoin. Så det vil sige, Ethereum har faldet mere end Bitcoin har. Når den her graf den stiger, så betyder det modsatte, at Ethereum har performet bedre end Bitcoin. Og det som vi kan se, det er, at siden september 2022, det vil sige næsten 3 år siden, der har Ethereum performet dårligere end Bitcoin på grund af, at den her graf har faldet. Så det vil sige, så længe den her graf den fortsætter med at falde, men så har vi jo ikke lyst til at holde det. Fordi at Ethereum performer dårligere end Bitcoin, og Bitcoin er den største, den laveste risiko. Og hvis vi så tager højere risiko ved at gå længere ned på rangstigen og holde Ethereum, så giver det jo ikke mening, hvis vi får et lavere afkast, og får et lavere afkast de seneste 3 år. Så den her graf, den viser ret tydeligt, at så længe min 50 MA sky her, vores trend, den er nedadgående og peger nedad, så har jeg på ingen måde lyst til at røre det. Hvis I gerne vil have adgang til den her sky og min indikator, hele det her setup og de her farver på min candlestick og min graf, så skal I egentlig bare trykke på linket i beskrivelsen og ansøge om adgang til mit gratis kursus. Der får jeg adgang til den. Så det her det viser også, at Ethereum, jamen, den kommer nok ikke til at performe særlig godt going forward. Og hvis Ethereum ikke performer godt, jamen, så kommer resten af altcoin-markedet, det vil sige alle de her små kryptovalutaer, heller ikke til at performe særlig godt. Ethereum er altid, forældrene over alle de små altcoins. Så hvis Ethereum ikke performer godt, så performer resten af altcoin-markedet heller ikke godt. Så det her det er endnu et bevis på, at det er Bitcoin, vi bliver nødt til at holde lige nu. Det sidste, jeg gerne vil gennemgå i dag, jamen det er sådan lidt mere teknisk. Hvor ligger Bitcoin? Skal vi op? Skal vi ned? Det som jeg delte inde i skolegruppen her i, jeg tror det var i forgårs, hvor jeg delte det som jeg holdt øje med på Bitcoin. Og her forklarede jeg, jamen hvis downtrenden den fortsætter, jamen så kommer Bitcoin nok også til at falde.
Og det, som vi ser udspille sig lige nu, jamen, det er, at downtrenden fortsætter. Det, som jeg sagde, jamen, det var, at vores sky her, vores gode ven, som hele tiden fortæller os, hvor trenden er på vej hen, med andre ord, hvilken vej vi skal handle, jamen, den fortalte os, at Bitcoin kommer op og tester den, og I kan se her, det har den gjort 2 gange nu, og hver gang har den faldet efter. Det skete så også den her gang, da jeg kom op og testede det, og faldt en masse efter. Så downtrenden, det vil sige den nedadgående trend, der er i Bitcoin lige nu, den kommer nok til at fortsætte lidt endnu. Så det vil sige, at vi kommer nok også til at få nogle tæsk going forward, og fortsætte den her downtrend. Og det er faktisk ikke så, så surprising. Det var også det, jeg snakkede med min inner circle medlem om her i tirsdags. Vi har sådan en ugenlig session om tirsdagen, hvor at vi kigger på liquidation heatmappet. Liquidation heatmappet viser egentlig bare der, hvor der er likvideringer. Det vil sige, når du går ud på dit crypto exchange og placerer en handel med leverage, det vil sige, at du låner penge af exchanget, jamen så har du et punkt, hvor du bliver likvideret, hvor du ikke kan betale exchanget tilbage. Og det er de ting, vi kan se her. Vi kan se der, hvor der er flest likvideringspunkter. Det vil sige, hvor at normale investorer har punkter, hvor de bliver likvideret. Og det er meget sjovt, fordi det er altid der, hvor der er mest gul, at grafen går hen. Det vil sige, der, hvor der er flest likvideringspunkter, at Bitcoin går hen. Og det, som vi kunne se, det var, at der var helt klart flest likvideringspunkter nedad. Så det vil sige, at markedet sjovt nok også vil gå den vej, hvor der er flest likvideringspunkter. Fordi det er der, hvor de rigtig store, drenge tjener deres penge. Det er der, hvor Binance tjener deres penge, de her market makers, som man kalder dem. Igen, I kan lære meget mere om det her inde i min gratis kursus, så tryk på link under den her video, hvis du gerne vil være medlem. Så det var faktisk ikke engang så surprising, at Bitcoin fortsatte ned. Fordi at det både er en downtrend, vi er i gang i, og der var flere liquidations til downside. Så, for at opsummere det, så er takeawayet egentlig bare for det her, at Bitcoin dominance, det vil sige, at Bitcoin kommer fortsat til at dominere, fordi det er, at der bliver hivet så mange penge ud af systemet, som der gør for tiden. Og når det sker, jamen, så er det jo også den, vi gerne vil holde. Vi vil ikke holde alt muligt andet. Og det bliver understøttet af den japanske yen, og af den japanske centralbank, som fortsætter med at hæve renterne. Økonomien, den globale økonomi, bliver endnu mere usikker. Bitcoin fortsætter med at falde. Derover så har vi Ethereum performer utroligt dårligt for tiden. Og hvis den performer dårligt, jamen så fortsætter altcoins også med at performe dårligt. Og så vil vi ikke holde dem, så vil vi kun holde Bitcoin. Vi vil altid holde den, som performer bedst. Der er ikke nogen grund til at holde det, som performer dårligt. Vi er jo alle sammen her for at tjene penge i investeringsverdenen. Så altid tænk på, hvor er der, hvor du kan få højst risiko med mindst mulig, højst afkast med mindst mulig risiko. Og analysen på Bitcoin, den viser nok, at downtrenden fortsætter lidt endnu, så længe de her globale, makroøkonomiske, usikkerheder, de fortsætter. Så en vigtig dato at løje med, det er den 2. april, hvor at vi har tariffsene, hvor at Trump kommer med nogle nye former for tariffs, eller snakker mere om det. Og faktisk også den 2. april, der har vi en livestream inde i mit gratis kursus. Så hvis du gerne vil være med på en gratis krypto-livestream, hvor vi går i dybden med, hvad der sker i kryptomarkedet lige nu, hvad Trump siger om tariffs, jamen, så kan du join og tilmelde dig herinde. Det er jo egentlig bare at sige, ja, jeg kommer. Så det var det for den her video. Hvis du nød den, så må du meget gerne subscribe til min kanal, så du aldrig nogensinde misser en ny værdifuld video som den her, hvor du bare får et råt indblik i kryptomarkedet. Super. Vi ses i næste video. God dag. Hej.